I må gerne rejse jer. Og vi læser fra Ezekiels bog. Jeg giver dem et andet hjerte og en ny ånd i deres indre. Jeg fjerner stenhjertet fra deres krop og giver dem et hjerte af kød, så de følger mine love og omhyggeligt holder mine bud. De skal være mit folk, og jeg vil være deres Gud. Amen. Årets tema for Åfestival har været sat fri. Og i dag handler det om at være sat fri til at sætte fri. Og i overskriften for temaet, så er der sådan en skrigende emoji efterfølgende. Og den fik jeg fortalt, den hører med i titlen. Og jeg er snart 40 år, og jeg måtte lige google sådan præcis, hvad den her emoji betyder. Og jeg kunne finde ud af, at den betyder chok, panik, frygt, sådan overdreven overraskelse, eller noget, der er for vildt. Det kan også bruges sådan humoristisk. For eksempel, der er ikke mere toast. Panik. Så der er et par forskellige retninger, man kan tage den her prædiken. Jeg tror ikke, tanken har været, at I skulle gå skrigende fra det her telt. Men vi må gerne gå herfra overvældet og overrasket over det, som Jesus har gjort for os, og hvad det betyder for vores liv. Det er det sidste møde på Åfestival. I har hørt en tydelig, frisættende Jesus-forkyndelse om, at han har sat os fri. Og det er fuldstændig fantastisk. Det budskab kan vi ikke rokke ved. Men i dag der er der også en alvor over det her budskab. Den lignelse, vi hørte i dag, har også budskabet om frihed, men også en advarsel. Fordi med i den her lignelse er der det, vi kalder den dobbelte udgang. Der er 2 muligheder, når vi opstår igen. En evig frelse eller en evig fortabelse. Det er nok en af de mest udfordrende og provokerende budskaber for det moderne menneske. Fordi det er en svær tanke, at en kærlig Gud lader mennesker gå fortabt. Jesus advarer os om, at selvom vi har fået tilbudt tilgivelsen, så skal vi tage imod den. Nu sidder du måske og tænker, skal vi virkelig slutte en fest af på den her måde? Men der ligger også en opmuntring her. En opmuntring til at holde os tæt ved ham. Komme til korset. En opmuntring til at tage imod hans frihed, så vi kan sætte fri. Lignelsen om den gældbundne tjener fortæller os, at det at være kristen både er noget, der sker med os, og noget, der sker for os. Hvis vi tager imod Guds tilgivelse, må den ændre vores hjerte og vores handlinger. Og det, som afslører vores modtagelse ud fra den her tilgivelse, eller lignelse, det er, om vi tilgiver andre. Det er store emner at forholde sig til, som det sidste på Åfestival. Og mange af jer er sikkert godt trætte, fyldt med indtryk, har lige pakket sammen og er ved at være klar til at tage hjem. For overskuelighedens skyld har jeg delt det i 3 punkter. Det, I skal huske, det er en T-burger. Altså bogstavet T og så en burger. Der er 3 T'er, der er vigtige i dag. Det er tilgivelse, tage imod og så tilgivelse. Den første tilgivelse, det er, at Gud tilgiver os. Vi er jo helt afhængige af Guds tilgivelse. Og det er jo dybest set derfor, vi samles på Åfestival. Det andet T, det er at tage imod. Hvordan tager vi imod den her tilgivelse? Her har vi et valg, vi skal forholde os til. Gud står klar, men tager vi imod. Og så til sidst, vi skal tilgive hinanden. Tage imod tilgivelsen, og så må det forandre os og leve et nyt liv. En T-burger. Vi begynder med, at Gud tilgiver os. Jesus, han fortæller den her lignelse, fordi Peter stiller et meget sådan menneskeligt spørgsmål. Hvor mange gange skal jeg egentlig tilgive min kristne bror eller søster? Hans forslag, det er 7 gange. Han har nok tænkt, det er pænt højt, 7 gange. Man kan næsten fornemme, at han har lidt erfaring med det her med at tilgive. Jeg tænker, den her discipleflok godt kunne have brug for at tilgive hinanden en gang imellem. 7, det er et helligt tal. Han har nok tænkt, at det er et godt mål, ikke for meget og ikke for lidt.
Jesus han svarer så, nej, du skal tilgive 77 gange. Ubegrænset. Så når din gode ven for 117. gang beder om tilgivelse, skal du så blive ved med at tilgive? Ja. Vores tilgivelse skal være ubegrænset, ligesom Guds, men ikke ubetinget. Betingelsen er nemlig, at der sker en omvendelse med vores hjerter, og det kan vi se på vores gerninger. Tjeneren, han blev tilgivet, men han tog ikke imod, og han omvendte sig ikke. Hans gæld, den er vanvittigt stor. Den er helt umulig at arbejde af. Og jeg tror ikke, vi kan forstå, hvor stor en gæld vi står i over for Gud. Men vi kan leve på, at Jesus betalte den, da han døde på korset og opstod igen. Og når vi en dag står foran Gud, så ser han på os gennem Jesus. Gæld, det er altid trist at tale om gæld. Det er aldrig sjovt at have gæld, uanset om det er et studielån, et huslån, eller om du har lånt noget af dine venner, som du skal betale tilbage. Så at tale om en stor gæld kan måske virke deprimerende, men vi skal prøve at se det i et nyt perspektiv. Når vi står over for en stor gæld, så kan vi enten arbejde den af, eller få den eftergivet. Gud, han vil gerne gøre os afhængige af hans kærlighed. Han vil gerne spare os for den helt umulige opgave, det er at frelse os selv. Guds tilgivelse er ubegrænset, fordi han allerede har betalt prisen. Han står klar, hvis vi vil tage imod. Og det leder os til det andet punkt. Vil vi tage imod? Lignelsen sætter ord på, at det er faktisk ikke altid, at vi tager imod. Og det er da egentlig lidt mærkeligt. Hvis det er så godt, hvis det er så fantastisk, hvorfor gør vi det så ikke? Og jeg tror, det handler om, at vi mangler noget ydmyghed. Og det er en svær størrelse. For det ydmyghed handler om at bede om hjælp. Det er nemt at bede om hjælp, hvis man ved med sig selv, at det her, det kan jeg ikke. Hvis der er noget, man skal løfte, og det er åbenlyst, jeg kan ikke løfte det her selv, så kan man godt spørge om hjælp. Men det er sværere, hvis man har det sådan med sig selv. Det her, det burde jeg kunne. Det her, det burde jeg have styr på. Så kan det godt være lidt svært at sige til sin ven eller sin kone, vil du ikke hjælpe mig med det her? Men det føles godt, når vi spørger om hjælp. Når vi rækker ud til andre. For så overlader vi noget af os selv til dem. Og det er nødvendigt. Uanset om det er et venskab, i forældre- og børnrelationer, i det kæresteforhold eller i ægteskabet. Og det er også det, vi skal gøre over for Gud. Vi skal bare give ham det hele. Og det er kun ved hans hjælp, at vi kan blive frelst. Og kun ved hans hjælp kan vi tilgive andre. Derfor er det også interessant at se på, hvordan den her tjener, han kommer til kongen. Han kaster sig ned foran ham. Han ved godt, han har et problem. Men læg mærke til, han kom ikke for at bede om tilgivelse. Han kom for at bede om tålmodighed, indtil han havde betalt tilbage. Prøv lige at tygge på forskellen på de to. Tilgivelse. Jeg har brug for din hjælp. Tålmodighed. Jeg kan godt selv. I Lukas evangeliet, der hører vi om den fortabte søn. Han bruger alle sin fars penge på en masse skidt. Han sidder i en svinesti, overvejer sin situation og tænker ved sig selv. Jeg kan godt arbejde min gæld af. Jeg kan godt gøre det selv. Det er et udtryk for sådan en selvretfærdighed. Han tror, han kan selv. Og i den lignelse, der løber faren ham i møde, kaster sig om halsen på ham og giver ham den ubegrænsede tilgivelse, som han tager imod. Tjeneren, vi møder i dag, bliver mødt af den samme barmhjertighed, men tager ikke imod. Og så er det fantastisk, at på trods af tjenerens motiv, så tilgiver Gud. Guds nåde og barmhjertighed er meget større, end vi kan forstå. Så hvorfor tager den her tjener ikke imod? Det virker helt gak. Men han mangler netop den her ydmygelse, omvendelse og anger. Og det her med anger, det skal vi se lidt på. Jeg tror, det er en vigtig del af vores liv som kristne. Når vi beder om tilgivelse, så er der 2 ting, vi skal huske. Det ene det er at sige undskyld, og det andet er at angre.
Men det kan vi godt gøre på 2 forskellige måder. Vi kan kalde den ene for en menneskefrygtig anger, og den anden for en gudfrygtig anger. Lad os tage et eksempel. Jeg har fået fortalt en hemmelighed. Så går jeg ud og fortæller den til vennegruppen. De fortæller den videre, og til sidst så ved hele Å-festival den her hemmelighed. Så er der brug for en undskyldning. Den første måde at sige undskyld på, den menneskelige måde, det er at sige, undskyld, det er jeg virkelig ked af. Det gør jeg i hvert fald ikke igen. Så tænker du, okay, han får en ny chance, han siger jo undskyld. Så du fortæller en ny hemmelighed. Det samme sker igen, måske igen, og der er ikke nogen forandring. Hvad er problemet her? Den første undskyldning, det er sådan en lad mig være undskyldning. Jeg ved egentlig godt, at jeg har gjort noget forkert, men jeg er mest irriteret over at blive afsløret. Jeg vil gerne være fri fra problemerne. Det er vi ikke stolte af, men den slags undskyldninger, den kommer vi med. Det kender jeg godt selv. Og det er den måde, den onde tjener siger undskyld på, og derfor tager han ikke imod. Han gik ud fra kongens tronrum og handlede ubarmhjertigt imod sin medtjener. Der står, han greb ham i struben. Han gjorde det faktisk med intentionen om at slå ham ihjel. Han udviser en voldsom vrede. Og han viser, at hans hjerte var lige så hårdt og selvretfærdigt, som inden han kom ind til kongen. Der er en følelse af vrede er i sig selv ikke forkert. Det er en følelse, som kommer, når vi oplever uretfærdighed. Men vi kan reagere på forskellige måder. Indtil jeg gik på efterskole, der havde jeg sådan en idé om, at jeg var ham, der ikke blev vred. Det betød, at jeg gemte alle mine følelser væk. Og de kom aldrig ud, troede jeg. For undertrykt vrede, det kommer ud på et tidspunkt. Det er ligesom en trykkoger. Det er sådan en gryde, man forsejler, og så tænder man den. Så kommer der et enormt tryk. Man kan godt lukke sådan lidt damp ud, men det er stadig varmt. Det er, når man lader vreden komme ud mellem sidebenene, eller med dårlig attitude. Og hvis man bliver ved med at holde trykket, så eksploderer gryden. Tjenerens vrede, den kommer af hans selvretfærdighed. Han kan ikke forestille sig, at han har brug for tilgivelse. Han har blind tillid til sig selv. Og hans vrede, det er sådan en overførsel af sin egen dårlige samvittighed over den kæmpe gæld, han skal bære. Vreden, den bliver til vold i hans tilfælde, og han sparker nedad. Han lader sin egen skyld gå ud over den her stakkels medtjener, som skylder ham en 600.000 del af den gæld, han selv havde. Så når vi ikke tager imod, hvis vi ikke tager imod, så går det ikke kun ud over os selv, også andre. Også derfor er det afgørende, at vi giver vores gæld til Jesus. Så hvordan ser det ud at sige undskyld og angre efter Bibelen? Der er et vers fra 2. Korintherbrev, kapitel 7, som jeg lige vil læse, som illustrerer det her. Det lyder sådan her. Bedrøvelse efter Guds vilje virker omvendelse til frelse. Bedrøvelse efter Guds vilje virker omvendelse til frelse. Der er 3 ting, vi skal huske på. Der er 3 elementer af anger. Først er det vores intellekt. Det er det her med Guds vilje. Så er der vores følelser. Det er noget med bedrøvelsen. Og så vores handlinger, som er omvendelsen. Det intellektuelle, det handler om at forstå og integrere Guds vilje i vores liv. Vi skal forstå, hvad Gud tænker om livet og om synden. Det betyder også, at der er noget, der er moralsk rigtigt og forkert. Selvom vi måske ikke synes det, eller det ikke passer med, hvordan vi lever. Det handler om at forstå, hvad Bibelen taler om, eller hvad Bibelen siger er synd, og handle klogt, det hvor der er gråzoner. Det kræver visdom, ydmyghed og underlægge sig Guds autoritet. Det bliver udfordret af, at vi lever i en verden, som langt fra har de moralske standarder, som Bibelen har. En verden, som har svært ved at underlægge sig autoritet. Gud vil det bedste for os. Det er der ingen tvivl om. Og Bibelens ord sætter de absolut bedste rammer og bedste grænser for vores liv. Og det er der en kæmpe frihed i. Frihed
fordi vi ikke selv skal beslutte, hvad der er rigtigt og forkert. Det næste element, det er vores følelser. Vi må gerne mærke en sorg over synden. Sorg over det, som vi har gjort mod andre, mod Gud. Det er en god ting, fordi den lader os se syndens konsekvens. Hvordan den har en effekt på andre. Og det leder til det sidste, som er at handle. Vi ved nu, hvad der er synd, sørger over den, og så kan vi handle på den. Omvendelse. Det er lidt ligesom at lave en uvending i en bil. Vi er på vej i en bestemt retning i vores liv. Vi er kørt ind på et livsspor, som måske ikke fører os et godt sted hen. Når vi laver en uvending, så vender vi både væk fra den retning, vi kørte i. Alt det, vi gjorde før. Det, der ikke var så klogt. Og så vender vi bogstaveligt talt ryggen til det. Det er ikke noget, vi gør fra det ene øjeblik til det andet. Det tager tid at vokse i troen. Det tager tid at blive en moden kristen. Men vi skal vende blikket væk fra os selv og hen til Jesus. Det er ikke noget, som bare sker med os. Det er ikke bare en refleks. Det sker ikke tilfældigt. Det er et aktivt valg, vi skal træffe. Det er utrolig opmuntrende at være på Åfestival. Da jeg gik i gymnasiet, så elskede jeg at komme på KFS, altså Kristi Forbund for Studerendes, påskelejr og discipletræf. Det var den bedste oplevelse. Jeg havde den her følelse af at være ekstra tæt på Jesus. Det kunne jeg leve højt på i nogle uger, hvor min tro føltes levende på en helt anden måde. Men i længden så er det ikke nok. Når vi skal vokse i vores tro, så må vi vende vores hjerter til Gud i vores hverdag. Det er alle de tusindvis af små beslutninger og handlinger, vi hele tiden træffer, at vi skal have Jesus med. Det kan være, hvordan vi taler til andre. At vi lige bruger 2 sekunder ekstra på at få øjenkontakt. Vi tænker på den anden, før os selv. At vi lige går det ekstra skridt for at gøre noget godt for den anden. Omvendelse med gudfrygtig undskyld og anger er nødvendig for at tage imod tilgivelsen. Og først når vi gør det, så kan vi tilgive hinanden. Så hvordan tilgiver vi hinanden, som Gud tilgiver os? Anledningen til lignelsen, det var, at Peter spurgte om det her. Hvor mange gange skal jeg egentlig tilgive? Det tror jeg godt, vi kan spørge os selv om. Hvor mange gange skal jeg egentlig tilgive ham eller hende, som blev ved med at misbruge min tillid? Omvendt, når vi står som den, der skal tilgives, det er vi også nogen, der gør. Det har jeg prøvet mange gange. Så skal vi spørge os selv, hvor mange gange skal jeg egentlig tilgives for den samme synd? Hvor mange gange skal jeg tilgives for den samme synd? Jeg læste på et tidspunkt, at første gang man begår en synd, så er det en fejl. Anden gang, så er det et valg. Det er karikeret. Men pointen er netop, at vi ikke overlader til tilfældigheder eller andres valg. Vi skal vælge at leve et liv som kristne. Så er det vigtigt for mig at sige, at tilgivelse og tillid, det er ikke det samme. Jesus kalder os ikke til at have blind tillid til et andet menneske. Hvis de har syndet mod os, men vi stadig kaldet til at tilgive. Selv når vi tilgiver et andet menneske, betyder det ikke, at vi så bare har tillid til dem igen. Den kan vi forsøge at bygge op med vores handlinger. Vi kan forsøge at nærme os hinanden igen. Men det er ikke sikkert, at relationen kommer tilbage. Det kan godt føre til brud i relationer. Og det er faktisk okay at holde afstand, for ikke at blive såret igen. Og når vi tilgiver, så overgiver vi andre mennesker til Gud. Og det er faktisk det bedste, vi kan gøre, både for os selv og for dem. Men tilgivelse, det kan være svært. Det er svært, fordi hvis man sådan ser på det med menneskelige øjne, kan der faktisk være gode grunde til ikke at tilgive. En af grundene, det er magt. Hvis jeg ikke tilgiver, så udnytter jeg den andens svaghed, i stedet for at rejse dem op med min tilgivelse. Der kan også være en identitet i det.
Det får os til at føle os lidt bedre end den anden, hvis vi sammenligner os. Vi kan også bruge det mod den anden. Hvis nu, at de gør noget imod os igen, så kan vi sige, du har allerede gjort det her. Så man bruger det som et våben. Og hvis vi ikke tilgiver, så tager vi Guds plads. Gør os til dommer over andre, og det skal vi ikke være. Vi skal lade Gud give os et hjerte af kød, som vi læste i Ezekiels bog lige før. For et hårdt hjerte kan ikke tilgive. Men et blødt hjerte kan se på andre med barmhjertighed og gennem Jesu kærlige øjne. Det her det er ikke noget, vi bare bliver opfordret til. Jesus han siger, at vi skal elske, vi skal tilgive. Og vi kommer uundgåeligt til at blive såret og til at såre andre mennesker. Derfor kommer vi også til at stå både i tilgiverens rolle og som den, der har brug for at blive tilgivet. Når der er brug for tilgivelse, så er det fordi, der er sket en uret. Lad os bruge hemmeligheden som eksempel igen. Hvis jeg har afsløret en hemmelighed, så har jeg gjort noget forkert, så er der brug for en tilgivelse. Og der kan ske ting, som er meget, meget værre mod os, som kræver tilgivelse. Jeg ved ikke, hvad I går rundt med af sorg på krop og på sjæl, som er begået af andre. Nogle af jer går med åbne sår lige nu, som er svære at håndtere. Andre af jer har måske ar, noget som I prøver at vende jer til at leve med, eller har levet med i mange år. Det kan være svigt af mange forskellige slags, som kan sætte sig dybt i os. Og vi kan blive så dybt såret, at påbuddet om tilgivelse næsten kan virke provokerende på os. Jeg er helt overbevist om, at det, som kan hjælpe os med at tilgive alt, som også var temaet for i dag, også de værste forbrydelser, men også de virkelig svære ting, vi oplever. Det kan være utroskab, misbrug, en svær opvækst med store svigt. Det eneste, der kan hjælpe os, det er, at vi forstår, hvor stor Guds kærlighed er. Og jeg har faktisk brug for at høre, hvor stor min gæld er. Jeg har brug for at høre, jeg kan ikke betale den selv. For uanset hvor meget jeg skal tilgive, eller hvor meget vi skal tilgive hinanden, og det kan være virkelig, virkelig meget, det underkender jeg ikke, så har jeg altid fået tilgivet mere. Uforståeligt meget mere. Det er dyrt at tilgive, men det er dyrere at lade være. Det er dyrt at tilgive, fordi vi giver noget af os selv til den anden. Til en, som har gjort noget forfærdeligt måske mod os. Men det var også dyrt for Gud, for det kostede ham hans eneste søn. Men det var ikke for stor en pris at betale for mig og for dig. Hvad skal vi tage med os ud af teltet her mandag morgen? Trættet, fyldt med indtryk. Måske har du forstået noget om synd i dit liv. Måske er du lidt i chok. Måske er der noget, du er blevet mindet om, at du skal bede om tilgivelse for. Måske er du blevet lagt nogle personer særligt på sinde, som du har brug for at give tilgivelse. Måske skal du lave en uvending i dit liv. Jeg håber inderligt, at du har oplevet, første gang måske, eller fået gentaget, hvor stor og kostbar Guds barmhjertighed er. Der vil være byrder for os at bære gennem livet. Nogle af jer bærer på meget tunge byrder, som måske er tæt på at tvinge jer i knæ. Men uanset hvad vi bærer på, bring det til Jesus. Bring det til ham, som har sat os fri. Bring det til ham, som har vundet vores tilgivelse. Lige om lidt, så synger vi sangen, tak at du tog mine byrder. Den sammenfatter det, jeg har sagt i dag. Og måske også meget af det, som der ellers er blevet sagt over temaet sat fri. Den sætter ord på, at når vi står ved korset, må vi undre os. Undre os over, hvor ufattelig stor Guds kærlighed er. Undre os over, at vi er fri. Virkelig fri. Frie til at leve i lyset af Jesu død og opstandelse og ligne ham med vores handlinger.
Lad al den gode forkyndelse, I har fået på Å-festival, virke til selvrensagelse, opmuntring og lovprisning af Jesus, når du tager hjem til din hverdag. Og tag Jesus med. Lad alt det gode, I har hørt, lad alle de gode lovsange synke ind. Lad det slå rod, vokse sig stort i kærlighed til Jesus og i kærlighed til de næste. Amen.